Prøv lige... nej, jeg er ikke der. Sådan der. Du skulle være en hofnar. Hvorfor er du kongen nu? Giv tilbage til hofnar. Altså, så gør han ud af. Hvor gør han ud nu? Hvad siger du? Det var sjovt. Det er jo sjovt, så gør det nu gør. Jon, så lige headset af. Nu er han med igen. Lad så være med at slå hinanden. Hvor er han henne? Hvor er alle henne? Lige her, Andrea. Lige her, Andrea. Så lige her, Andrea. Jon, hvordan teleporterer man egentlig alle spillere til en selv? Væk, så sæt så meget tryk på mig sammen. Nå, på den måde, okay, nu forstår jeg. Var vi egentlig onde mod ham? Ej, hvor godt, mand. Vi har fanger. Men vi kan sende en hund til at angribe ham. Ja, selvfølgelig. Hvilken af hundene er min? Jeg har også alle mine hunde der. De angriber mig. Alle mine hunde. Nu angriber de mig. Det der, det er min. Eller hvor? Det er min. Okay. Nej. Hvilken hund er min? Det er jo ikke min hund. Hvor er min hund? Er det der min hund? Nej, den angriber mig. Det er ikke min hund. Hvad laver du? Hvad er min? Er det der min? Ja, det er min. Okay. Jeg angriber den. Hvis hun er det der. Det er ikke min. Hvor er min hund? Hvorfor gider den ikke angribe ham? Jeg slår ham, men jeg gider ikke angribe det. Hvor blev han af? Han er på den til tårnet. Okay. Nu er der ikke henne ved tårnet. Nå, min hund er det min hund, det der? Ja. Ja, okay. Døde han? Nej, han var teleporteret. Nå. Alle mine hunde kom. Teleporter ham igen. Mine hunde er Nu er han helt. Nå, han døde. Hvad? Er det min hund? Det er meget sjovt, det her. Så jeg vil lige under. Okay. Hunde, kom så her. Det kommer nu. Han er flashspillet. Ej, her jo. Der er mange hunde. Kan de lide mig? Jeg føler mig så elsket. De slår mig ikke ihjel. Nej, det er lige slut på, at det ikke er tøjner, så nu bliver det ikke for dig ihjel. Hvor er min hund henne? Det er min hund. Den har prøvet mig ihjel noget tid. Jamen, nu prøver den ikke mere. Nu kan den godt lide dig. Okay. Så gør det på rumlånden. Jon, hvor er min kvarts? Nå, endnu en, lol. Der joiner en til, Andrea. Hvad? Der joiner en til. nej, det er Mads fra min klasse. Er det? Ja. Se ham i hundefod. Okay. Bare lige hurtigt. Vi dræber kun én gang. Ja, vi dræber ham kun én gang. Okay, jeg er klar. Okay. Lad min hund gøre det. Lad min hund gøre det. Ja. Okay, slå ham en gang.